Jeg havde lige ville ringe til dig lige at høre, om der var nogle jobmuligheder i øjeblikket. Der er et flækgård. Jeg ved ikke, om det siger dig noget. Whatever. Er der penge i lortet? De bør være på den rigtige side af stangen. Og det er derfor, jeg er skideglad for flækgård. Fordi det er der noget, der matcher mig. Du sætter jo ikke sådan et grimt pitrushegn op, medmindre du har noget af virkelig værdi derinde. Smykker, no. Diamanter, ure, Rolex, hele sin noget derinde. Det er lidt tyst op. Vi tager det stille og roligt. Kend din plads. Det gør vi alle sammen. Sådan der. Og hvad så? Din tone er så slet. Hallo, klip. Hælp! Fuck! Anklag mig med sådan beskidte øjne. Kuk. Og nu er jeg ved at miste grundlaget for min succes. Det er helt sindssygt, det her sted. Fuck, lad gå! Jeg elsker mig selv, når jeg gør det der.